Velkommen til Nærvarme Danmarks hjælpevideo. I denne her video vil vi gerne gennemgå en installation med en varmvandsbeholder og en buffertank. Her står vi med en installation, hvor varmekilden er udskiftet med en varmepumpe. Vi står i et opholdsrum, og derfor bør man skrue op for sin termostat. I det tilfælde her skruer vi helt op, så vi kan få maksimalt flow igennem, og derved få den bedste varmeafgivelse i rummet. Her står vi ved en termostatventil, hvor vi lige vil tjekke, om stiften hænger. Man starter altid med at skrue helt op, og holder ved herinde, og drejer og løsner. Nu har jeg taget en skruetrækker i det tilfælde her. Jeg bruger den ende her, og tjekker, om stiften har løs vandring frem og tilbage. Den kører rigtig fint frem og tilbage. Nu ved jeg, at den her den hænger ikke. For at få den type på her igen, skal man huske at lade, holde ved herinde. Man kan høre et lille klik. Nu er den klar til at montere igen. Sætter den ind, og den er monteret. Har du en ventil, hvor du simpelthen ikke kan få den til at køre frem og tilbage, så er pakdåsen sat så fast, så anbefaler vi, at man kontakter sin lokale VVS-installatør og får ham til at komme og skifte den. Jamen i det tilfælde her er der foranstilling på ventilen, så er det vigtigt, at man lige husker at tjekke, om foranstillingen er rigtig. Den her vej løber vandet ind i radiatoren. Der er en lille streg her, og så kan man kigge hæve. Den står på 2,3. Når det er en varmepumpe, skal den altid op og stå på det, der hedder neutral, det vil sige fuldt åben. Man har et ende der, det skal være uforstreget. Nu er der fuld gennemløb i den her ventil, det vil sige, at der kan løbe så meget vand som muligt igennem. Grunden til, at det er vigtigt med det store flow, er for at få en optimal drift af din varmepumpe. Med stort flow kan du have en lavere fremløbstemperatur og derved få en billigere opvarmning af din bolig. Jamen, der findes forskellige slags termostathoveder. Nogle skal man bruge en lille skruetrækker til, andre en lille umbraco, og nogle skal man dreje på ringen hen for at få dem af. Det er meget forskelligt. Det kan også være med en anden type omløber, og det kommer an på fabrikanten og hvilke model der er installeret i lige netop dit hus. Har du et anlæg med gulvvarme, så vil du have en ventil siddende inde under den her motorventil. I det tilfælde her trykker du på den her lille knap, og du kan tage motorventilen af. Det herinde, det er selve stiften. Det er den, der kan komme til at hænge. En eller anden spids genstand. I det tilfælde her har jeg taget en skruetrækker. Så trykker jeg op og ned her. Se om der er vandring. I det tilfælde her er der fin vandring. Slipper den. Den går fint op. Nu ved jeg, at der er fuld passage her, og der kan komme det varme rundt, der er behov for. På en installation med buffertank og varmevandsbeholder kommer det varme vand ind ude for varmepumpen og løber ind i trevarsventilen. Den skifter mellem, om den skal lave centralvarme eller varmt vand. På en installation med en varmevandsbeholder og en buffertank vil der være en sol og en vandhane til venstre. Temperaturen i midten indikerer den temperatur, der løber ind lige nu her. Temperaturen oppe til højre ved vandhanen er den temperatur, der er i varmevandsbeholderen, og temperaturen lige under indikerer den temperatur, der er udenfor ved din varmepumpe lige netop i dag. På displayet kan du se, hvad din varmepumpe er i gang med. I det her tilfælde er den ved at lave centralvarme, og når den laver centralvarme, vil der være lys i cirkulationspumpen. På displayet nu er den i gang med at lave brugsvand. Når den laver brugsvand, vil cirkulationspumpen slukke og tænde igen, når den går op og laver centralvarme, når temperaturen er opnået i beholderen. Har du skruet op i alle dine opholdsrum, og enten har det for koldt eller for varmt, har du mulighed for at bruge de her trin. Du trykker i midten. Der er 5 trin op og 5 trin ned. Vi kan sige, at der er for koldt. Så trykker du 1 trin op, venter cirka et døgns tid, vurderer, er det nok? Jamen nej, det var ikke nok, så giver du den et trin mere. Det her det er muligheden for at regulere op og ned, for at få den temperatur, man ønsker. Jo lavere, jo bedre driftøkonomi, og derved billigere drift af din varmepumpe. Når temperaturen ved uddelen når over 24 grader, vil din varmepumpe sommerudkoble. Når den sommerudkobler, slukker lyset i din cirkulationspumpe. Her har vi et anlæg, hvor det kniber med at holde varmen. Du kan med fordel trykke hernede på knappen og tjekke, hvor mange kubikmeter der løber igennem. Her der løber der kun 0,2 kubikmeter igennem i timen. Det vil du ikke kunne varme et hus op med.
Du bør nu tjekke alle dine ventiler, om de er åbne eller om de hænger. Her er anlægget kommet under 1 bar og skal nu efterfølges. Du tager en svensknøgle og sidder på den lille forkromede firkant. Den øverste lukker jeg helt op, og den anden, som du ser hernede, vil jeg lukke stille og roligt op, samtidig med at jeg kigger på min barmåler. Nu fylder du op, til du når 1,5. Og når du når de 1,5, lukker du igen, og husker at lukke i begge ender. Når der er lys i de 3 grønne dioder her i Wi-Fi-modulet, har vi forbindelse til en varmepumpe og kan overvåge den. Her er der en TP-Link extender. Den har forbindelse til internettet i huset. Der kan være flere eller færre dioder tændt, afhængig af hvor godt signalet er i det rum, hvor den er monteret. På alle vores installationer bruger vi sådan en TP-Link extender. I det her tilfælde er den rent faktisk koblet af internettet. Det kan være, at du har skiftet udbyder. Det kan være, at du har skiftet kodeord. Det kan være, at du har fået noget nyt elektronik, der gør, at den ikke er på nettet. Vi kan sende dig en vejledning med, hvordan du får den nemt på igen. I det her tilfælde er den hoppet af nettet. I 9 ud af 10 tilfælde kan man få den på igen ved det her simple tricks. Sluk varmepumpen. Find tavlen, vi har monteret. Tag relæet. Nu kan du se, at alt lyset er gået ud. Så det bedste er at vente cirka 30 sekunder. Når de 30 sekunder er gået, tænder du igen. Så vil den begynde at søge efter dit internet igen, og som oftest hoppe på. Det sidste, du skal huske, det er, når alt det her er tjekket, og start varmepumpen igen.